så skal du kæmpe. Ja, jeg går. Det første, du skal lære at kæmpe, det er selvfølgelig at slå andre ting ned. Så du skal slå den her bold ned. Lad mig se, om du kan det. Wow. Jeg hedder Titulen. Det klarer du ikke så godt. Hej. Nå, okay. Så har jeg en anden sjov ting til dig. Hvad er det? Jeg har lige været på hospitalet. Hvad er den anden sjove ting? Det er... Jeg ved godt, hop på trampolin. Boing, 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 boing. Jeg tror, du skal på hospitalet igen.